Ældre på Esbjergs plejehjem, de kan snart få en dejlig cykeltur langs diget ved Vadehavet, eller måske en gåtur ved Ribe Domkirke, eller en strapasserende vandretur op i tårnet, helt uden at belaste de gamle bener. Esbjerg Kommune har bestilt 6 par virtuelle briller, der skal give plejehjemsbeboerne en tredimensionel oplevelse i virtual reality. Og brillerne, de bliver testet på kommunens plejehjem hen over efteråret. Bag projektet, der står Esbjerg-virksomheden Welfare Danmark, og de har fået besøg lige nu af Bo Bækskov. Ja, det vil sige, at lige nu, der befinder jeg mig faktisk 52 meter op i luften, op i borgertårnet ved Ribe Domkirke, og jeg kan, når jeg vender mig om, se næsten ud til Vadehavet, og hvis jeg går lidt frem, så der er langt ned over Ribe. Jeg skal lige have denne her hjelm. Det er nærmest sådan en hvid Star Wars-lignende hjelm, jeg har haft på hovedet her og set ind i et par virtual reality, virtuelle realitetsbriller. Og herude i virkeligheden, der er i et rum, hvor colaerne de er blevet åbnet allerede kl. 7, rundt ved skærme sidder folk med skæg og tilbagestrøget hår. Heroppe ved bordet, der har jeg Simon Brandt. Hvordan fungerer det her? Jamen, det fungerer jo ved, at du kommer ind i en virtuel verden og oplever tingene, som du ellers ville, så du kan komme ud og få nogle oplevelser rundt omkring, uden reelt at være der. Hvordan gør I det her? Det er jer fra Welfare Danmark, der har udviklet det her system, sådan at nogen de kan få en oplevelse. Tør jeg godt lige sige, det er faktisk sådan, at jeg sveder af at have været op i det tårn, hvor jeg ikke brød mig om at være i virkeligheden. Hvordan gør I det her? Jamen, det foregår jo egentlig ved, at vi optager med et 360-graders kamera. Det bliver så lagt ind i en computer og sat sammen til at være en 360-graders film. Og den film kan vi så lægge ind i vores videobibliotek, som man så kan afspille filmene fra. Ja, lad os lige prøve at bevæge os herovre på den anden side, fordi her på et sådan en almindelig fotografisk, sådan en fototræben, der står der, og så er der sådan en ligesom golfkugle ovenpå. Det er den, der optager film? Ja, det er det. Et lille kamera fra Samsung. Ganske billigt i øvrigt. Så de fleste, de er kommet i gang med at lave de her film. Og så er det så den her, som jeg kalder Star Wars-hjelm, sådan en hvid sag, som jeg så havde på hovedet, og der er også sådan indbygget hovedtelefoner i. Hvor er grænserne for, hvor langt I kan man sige, lave det her 360 graders, som det vist nok kaldes? Ja. Jamen, vi starter jo med at lave dem, de her almindelige 360 graders film, men der hvor vi gerne vil hen, det er selvfølgelig, at man kan komme ind live og bevæge sig rundt i nogle universer. Herovre ved et bord, der sidder en af direktørerne for det hele, det er de vist alle sammen her. Der er en flad struktur. Det er Ulrik Møl. Hvad er perspektiverne for en virksomhed som jeres i, at I nu kan lave sådan noget her, som kan også komme ældre til gang? Jamen, perspektiverne er store. Vi har udviklet her sammen med danske kommuner, og har Danmark som sandkasse og bruger det til at komme ud i verden, på grund af den store fokus, der er på dansk sundhedsinnovation. I arbejder med velfærdsteknologi, der er i navnet. Altså, hvor langt kan du se det her række? Jamen, det kan række uendeligt langt, fordi der er kæmpe behov inden for det her. Kronikerantal er voldsomt stigende, og folk, der kan bruge det her til alle mulige områder, som gør deres smerter mindre. Der er store muligheder. Ja. Sådan lyder det altså fra en lidt højde skræk. Bo Bækskov, direkte fra Esbjerg. Er du okay, Bo? Det er ikke pjat, det her. Det er faktisk sådan, at når man har den her maske eller den her brille på og står deroppe, altså, jeg har fuldstændig den samme ubehagelige oplevelse af at bøje mig fremover. Og jeg står altså bare på cementgulvet i det her hipster-miljø, det her kreative miljø, hvor man sidder og udvikler vanvittige idéer, som for eksempel den her slags gåture på diget og strapasserende ture op i borgertårnet. Bo, et kort svar her. Koldsved, ja eller nej? Iskoldsved. Jeg må altså tilstå, at jeg er lidt misundelig. Jeg kunne godt tænke mig at prøve det der. Er du højt skræk egentlig? Det er jeg overhovedet ikke, nej. Ah, okay, så er det måske lidt mere behageligt for dig, end det var for Bo. Ja, det vil det nok være. Og sjovt, tænker jeg bare, at komme ind i sådan en virtuel verden. Super spændende altså. Det her, det er Everything She Wants med Wham.